Hej, og velkommen til anden video om Lightburn. Lad os lære nogle flere værktøjer at kende ved at lave et lille navneskilt. Det første vi skal gøre, det er at vælge tekstværktøjet herover til venstre og klikke et sted ud i vores workspace. Så skal vi, hvis vi vil lave et navneskilt, selvfølgelig skrive vores navn. Mit navn er Emil, så jeg skriver Emil. Og nu kan I se, hvis jeg klikker andre steder, så forsøger den at lave et nyt stykke tekst et andet sted. Hvis jeg vil flytte mit navn, skal jeg op og vælge musen igen, og nu har jeg muligheden for at flytte og skalere og rotere mit navn. Husk, når jeg roterer, at hvis jeg holder shift nede på tastaturet, så vil jeres rotation hoppe i små trin, der gør det nemmere at ramme præcis 90 eller 45 grader. Når vi har vores navn, så skal vi lige gøre det den rigtige farve. Vi bruger farven blå til at markere, når noget skal ingraveres. En ingravering betyder, at laseren vil skære lidt ned i materialet, men ikke helt igennem materialet, inden for det område, der er markeret af de blå streger. Vi kan prøve det ved at markere navnet og tryk på 01 i bunden for at skifte farven til blå. Som vi kan se nu, er det stadig ikke udfyldt indeni, men vi kan se et preview af vores laserskæring ved at klikke op i top på preview-symbolet. Her kan I se, at det sorte viser der, hvor laseren er kørt over og har ingraveret hele navnet. Godt. Jeg synes, at startskrifttypen er lidt kedelig. For at ændre det, kan jeg klikke op i Font og løbe igennem de mange indbyggede fonts. Man kan eventuelt bare gå ind over en og bruge pil ned for at løbe igennem dem en af gangen. Det er vigtigt, at I finder en skrifttype, hvor alle bogstaverne er helt indkredset af streger, så de kan ingraveres. Jeg tager en Barlow semi-condensed i dag. Vi kan lave en masse ting med vores tekst. I kan bl.a. sætte den horisontale afstand mellem bogstaver. Man kan også spejlvende sin tekst. Hvis jeg sender bare det her navn til laserskæren, vil det blive ingraveret. Men jeg vil også gerne have, at det bliver skåret ud og bliver til et enkelt samlet skilt, og ikke bogstaverne skåret hver for sig. Det kan jeg sørge for ved at lave et offset rundt om bogstaverne og gøre det stort nok, til de alle sammen sidder sammen. Det gør jeg ved at markere mit navn, gå over til venstre og vælge Offset Shapes-værktøjet. Når jeg starter en Offset Shapes, kan I se, at jeg skal vælge, om den skal gå inward eller outward. Jeg vil gerne have, at det går outward, så det er på ydersiden af bogstaverne. Inward vil gå på indersiden af de valgte streger. Jeg gør Offset Distance høj nok til, at alle mine bogstaver sidder sammen. Sådan her. Tryk på OK, når I er færdige, og klik væk fra jeres model. Læg mærke til nu, at kanten og bogstaverne er to forskellige objekter. Det betyder, at vi kan markere kun den yderste streg og sætte den til rød for at vise laserskæren, at den streg her skal skæres helt igennem materialet. Vi kan gå op og vælge vores preview igen for at se, at nu vil laseren ingravere først hele navnet og bagefter køre rundt og skære hele skiltet ud. Laserskæren vil altid gøre det i den samme rækkefølge, som I har sat over jeres cuts og layers, det vil sige her, ved det blå, altså ingraveringen bliver lavet først, og skæringen bagefter. Det kan generelt anbefales at gøre det i den her rækkefølge, for hvis nu at skæringen skulle gøre, at materialet falder lidt ned, eller ligger lidt skævt, så vil den efterfølgende ingravering også blive skæv. Så ingraver først, og skær bagefter. Så er vi faktisk klar til at sende navneskiltet til laserskæren. Så nemt var det. Hej hej.